Ha! Gay! Jeg skal også sådan 40 år senere. Og hvad vi optager med 100 fps. Ikke længere. Nej. Det kører sådan en rimelig halvfint lige nu. Ja. Nej, sgu ikke lige nu, men de kan nok ikke se forskel. Tror jeg. Men med den nye processor, det så kommer til bare... Har du forsat det i? Jeg har ikke bestilt den endnu. Nå, men jeg skal også have det processorværk. Ja da. Ej, nu bliver det nat. Slip ind i dit hus. For helvede. Au. Hvorfor filmer du ikke i widescreen? Ja. Okay. Fordi med den nye opdatering her, så... Så lader der bare film i småt vindue. Ja. Men det giver dig noget det samme. Shit. Hvad der attacker? Det er det fucking skeleton der. Smooch! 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 Så skynder du at tage den om på. Og hvorfor er Stevie, det kan jeg ikke lide. Nej, du det ikke med? Nej, det må jeg sgu lige leve med. Ja, det retter du bare bagefter. Det fik sig lige på tag. Nu glemte vi sgu da se tid til. ja, før jeg begyndte at lave YouTube-videoer, Det var alt for lang tid. så tænkte jeg altid, hvordan fuck kan de glemme? Og så det kan man simpelthen ikke. Og jeg tror ikke, jeg har husket det næste gang endnu. Det er jeg sådan set heller ikke. Og det er virkelig svært, og jeg fatter ikke hvorfor. Jeg plejer den nu under kunne gætte. Ja, det kan jeg sgu ikke. Det kan jeg ikke. Og hvad, 7 knogler? Yes, sir. Det er jo flere 3 for. Jeg kan ikke lide den nye opdatering i bogen mere. Nå, nej, det er sådan svært. Du skal flække 2, 3, 4. Det røg næsten lige halvdelen. Jeg tænkte bare lige, yes, 21. Og du bruger ikke din pickaxe. Nej, Nå nej, ja. ja, den er væk. Prøv at se. Det er når man fælder træer, så bruger den. Det kan man optage med mega mange fps. Nej! Yay! Nu vil det være rart med treefælder. Ja, du vil ønske. Skal du ikke bare tage det træ ned? Ja, så fælder jeg lige træ med. Jeg troede lige, det blev et af de store der igen. Hvorfor fuck har jeg ikke lavet? Det var godt lavet, Mads. Seriøst. Mener du det? Så ser du da bare til at sidde og prikke mig med et sugerør. That guy. Øj, men når jeg til seerne, de må nok undskylde, det blev en lidt mørk let's play med det. Det fikser vi. Til næste episode. Måske. Men hvordan skulle vi også lige... Ja, se der, så kan I ligesom se, jeg har... Så det er sådan huset ser ud, hva'? Ja. En hjerne og en IQ. Har I lagt mærke til noget? Lyden er fikset. Nej, ikke helt.
Ikke hvis vi skal sidde og spille Amnesia. Den skal jeg fikse. Ja. Men, og der... Jeg tænker mig altid, om jeg har fortalt det. Men vi kom til at slette Amnesia igen, men det sagde vi vel også. sidste episode, tror jeg. Sidste episode. Men vi starter helt sikkert et nyt. Og sletter den gamle, eller lader den lige. Jeg tror bare, vi lader den være. Ja, altså. Så vi en ny episode. Sæson 2. Det siger vi. Sæson 2. Sæson 2 Kommer snart. kommer snart i biografen. Det kunne være vildt. Det var så fedt ud. Hvis jeg lige kendte YouTuber, deres videoer var sådan i biografen. Ja. Bare hele deres let's play serie var i biografen. Det var sikkert så fucking awesome. 24 timers version. Med seng og hovedbud i biografen. Yeah! Fuck yeah. Wow. Sådan nogle sindssyge skills, der er mig i vej, ikke? Ja. Jeg tror, den lille bror, han er bedre skills. Ja, sgu ikke Andreas. Nej, Rasmus. Nå, det kan sgu godt være. Har du nogen idé om, hvor lang tid vi har optaget? Jeg tror en 10 minutter. 10 minutter? Et kvarter. Så står der, så er vi i det 21. minut nu. Nej. Det er først, når vi står videoen. Men hvis vi begynder at sådan... Se tid til et kvarter, 20 minutter. Et kvarter 20 minutter, altså. Efter Jeg tror ikke, jeg gider sidde og se sådan... lange stener og en, så vi lavede. Jeg lavede til start med, men vi forklarede så meget, og så failede jeg også lige lidt, da det var, jeg skulle klippe. Bare lidt, eller hvad? Ja, der var lige et af klippene, der kom til at vende på hovedet. Men det må jeg virkelig undskylde. Og næste gang vi spiller Amnesia, der har vi måske facecam på. Ja. Jeg vil ikke love noget, men måske. Ja. Jeg skal lige have Fordi vi har fundet... Ja, du har vel stadigvæk din licenskode. Det burde jeg have. Liggende et eller andet Fordi vi er jo ikke typerne, der cracker ting. Det må man ikke. sted. Ja, det må man nemlig ikke. Det siger antipiratgruppen inden fra politiet. Chill. Jeg ved ikke, om ham der fra Koldbæk, han er lige sat i fængsel eller noget. Jeg mener lige, han er blevet løsladt eller sådan noget, jeg kan ikke huske det. Ja, det er sgu også lige meget. Det er min bedste ven. Ja. Yeah. Det går lige at bare fælde træ med diamanter. Stinkende rima. Som Gæk han siger. Ved bare, jeg tror bare ikke, jeg kan sige ligesom ham. Og det er ikke for at prøve at efterligne Gæk, det er bare fordi det er sjovt. Det er sjovt lidt. Men der er ikke nogen tvivl om, at jeg gerne vil ligesom Gæk. Ja. Han er fucking awesome. Ja, han er for sej. Sammen med Brian. Ja. Tøst. De laver mega gode videoer, som sagt. Ja, jeg tror sgu ikke, de ser den her. Nej, men hvis de gør, så vil jeg bare sige, at de laver gode videoer. Ja. Og så vil jeg sige til dem begge to, jeg er din største fan. Ej. Ej, jo. Ej, jeg kan godt lide dem begge to, vil jeg sige. Ej, I er mit forbillede i Danmark er YouTuber. Og i udlandet, der er det nok PewDiePie. Ellers så kender jeg ikke andre. Gør du? Nej. Jeg siger ikke så meget udlandsk. Det gør jeg jo så. Og jeg ser måske lidt Brian from Denmark på engelsk der, men... Laver han engelsk? Ja. Det har jeg sgu ikke set. Og der kommer også links til Gex og Ja, Brian from Denmark. det skal vi have lavet. For de er fucking awesome. Yes. Og subscribe, hvis I ikke allerede har. Og I må også meget gerne subscribe til os, Selvfølgelig. hvis I godt kan lide vores Men det, videoer. altså, det kan godt være, det er ikke fordi vi går op i at få subscribers, det er mere det med at vide, at der er nogen, der kan lide. Ja. Så sub eller bare skriv, hvis der er et eller andet, vi skal gøre bedre. Altså, I behøver ikke så, I kan altid bare skrive fedt eller et eller andet. Ja. Sådan ligesom, Så vil vi blive rigtig glade, hvis I synes, vores videoer de er som sådan fede, eller ja, vi vil gerne vide, om det bare er sådan noget pisse lort, vi laver. Et eller give et like, eller eller andet, sådan ligesom, et
Ja, eller... Sådan der. Og det kan godt være, at I stadigvæk godt kan lide at se videoer, men hvis der er et eller andet, vi kan gøre bedre, så sig det. Eller skriv. De kan ikke sige det. Ha, de ringer til mig. Jo, de kan godt sende, hvad hedder det? SMS? Nej. Nej, Jeg ved, det er sådan privat chat. det Kan er de? sådan en videobesked eller sådan noget. Nej, ja, fuck det. Det er sådan, De ved, hvad jeg mener. for det er tilladt. Ja, det må de gerne. Men jeg har sådan overvejet, når vi jeg siger selvfølgelig ikke når, det er ikke sikkert, at vi kan nå op på så mange subscribers, men vi har det tænkt os at blive ved. Jeg bliver ved, så længe jeg lever, vil jeg håbe. Det er sådan en 80-årig gammel mand. Dø! Ja. Og som sagt, hvis inden jeg stiller nogle spørgsmål, så må I meget gerne læse beskrivelsen. Jeg vil gerne prøve at se, om jeg kan spille Battlefield, hvis det er. Men det er lige om det gider virke med min computer. Ja, Se hvor god grafik det trækker i, for jeg vil ikke give jer sådan noget elendigt grafik. nej, Så jeg kan lige så godt bare lade mig lægge det ud. giver der sgu ret i. Jeg ved, at med min nye processor, det, så skulle jeg meget gerne kunne trække det der Battlefield, Battlefield 3 Special Edition. som jeg desuden er blevet bandet fra. Er du? Af uden grund, der var nogen, der havde hacket det, så bandet de en hel masse, så er jeg så en af de få, der ikke blev unbandet igen. Det er jeg. Så det kan godt være, at det bliver Battlefield 2. Nej, det har jeg ikke. Har du ikke? Køb det! Jeg skal komme væk af det. Det kan godt være, at jeg kommer til at spille lidt i singleplayer. Det virker desuden, forresten. Fed lyd. Tus. Det er en boble fucking fjord der. Det var. Det er for helvede. Du skal ikke springe ned på mig! Jeg ved hvad vi skal lave, så skal vi lave sådan en by, og så skal vi lave sådan en kæmpe mur rundt om. Og så Yeah! Og så skal det være ude i vandet. Så sætter vi sådan nogle stolper ned. sådan en rigtig space. Nej. Submarine. Ja, men jeg tror nok, altså... Jeg tror, vi optager en episode med nu, gør vi ikke? Måske. Men han er i hvert fald med i næste, går jeg ud fra. Men og jeg kom åbenbart til at slå min mic fra. Vi har bare set og snart. Tak fordi I så med. Men ja, som sagt, tak fordi I så med. Der kommer en episode 3 så hurtigt som muligt. Yep. Og jeg går ud fra, at de kommer med en 2 dages mellemrum eller sådan noget. Gør det ikke? I 2 dage. 1 til 2 dage. Det kan være, jeg uploader det hele i aften. Hvis det altså ikke bliver i morgen. Har sagt. Ej, de kommer nok til først at se den i morgen. Fordi min uploadshastighed, den er fandme skidt. Det var Ja, 38.000 timer. Ja. der ligger den på 200 eller en minut. Ja, vi har som sagt en hjemmeside. Den kan I altid tjekke ud. Der kommer så også link til den beskrivelse. Ja. Der kan I købe billig voks, vil jeg tro. Hårde produkter. Ja, vi har prisgaranti på alt. Bare Bare købe. køb det for helvede. Nej. Ja, men vi må nok hellere til at stoppe her. Jeg tror, vi har optaget rimelig længe. Vi ses. Vi ses. Hej og velkommen til Gaming 360. Vi har tænkt os at lave endnu en episode af vores Minecraft. Ja. Jeg har sådan ikke så meget at sige i dag. Næh. Jo, lige en ting. Denne gang har vi fået fikset det der med skærmdeling og det der. Han sidder ved siden af mig. Ja, lige i dag. Jeg kigger min computer. Ja, ellers så havde vi rigtig spillet sammen, men jeg glemte sin computer. Vi skal have fælde noget træ. Men ja, Træ. og vi har meget masse, vi har fundet ud af, at jeg også kommer til at uploade. Og Ja, altså mine forældre, de har jo en hjemmeside, og den bruger alle vores upload. Det vil tage mig 38.000 timer at uploade en video. bare det timer. Mhm. Det var kun 1%, ikke? Jo. Okay. Så altså, hvis I... Ja, det bliver nok ham, der uploader, men Ja, det tager meget mindre tid.
Fuck det, det er jo også lige meget. Det er lige meget. Bare vi får noget op til jer. Nej! Fuck! Bare vi får noget uploadet til jer, der gerne. Shit, jeg kan ikke se en skid, jeg kan ikke se. Der bliver bare mobs. Når jeg sidder her og kigger. Okay, jeg kan også godt se en skid, men jeg kan godt se lidt. Den er kunne være tilbage. Du dør nu. Min mand er fucking sulten. Jeg skal søge op herfra. Jeg skal fucking op. Hvorfor er du ikke fakler? Frakler. Fakler? Det kan du lave ud i træet. Shit, mand. Okay. Jeg tror bare, at vi miner sådan lidt standard normal. Regel. Okay, godt. Og så falder den ned i kulden. Det gør jeg sikkert. Det kan den bare en halv HP. Mm. Så det dør også lidt lidt. Jeg skal bare lige ned og hente nogle, Så du kan lave nogen. Yep. Og så stegne jeg fucking mad med. Og hvis I har nogle spørgsmål, så kan I som altid. Meget gerne ned i kommentarerne, eller skrive en besked til os private. Ja, eller hvis vi gør det fint, eller Dårligt. ja, og hvis vi gør noget dårligt, så må jeg også gerne sige det. Vi er meget for kritik. Yes, det er dejligt. Bare ikke for hate. Det er nederen. Men det går nok, hvis nogen hater. Ja, jeg er sgu ligeglad. De kunne også bare gå hen på en anden channel, hvis de bare ser hate. Altså, Så vil lige så godt gå til Justin Bieber. Han har så mange foran. jeg tror ikke rigtig, det går ind og frem. Nej, han er stinkende rig. Så ville jeg også gå og bare være fucking ligeglad. Hvis jeg havde lige så mange penge, så ja, fuck det. Jeg lever af jer, så er det. Hvem jeg se kylden i? Det havde jeg ligesom... Stiftede bare lige ud af fælde noget træ først, ikke også? Du kunne bare gå, mens det var. Nej. Det kan man ikke. Nej. Jeg skulle ligesom have fuld liv, ikke også? Men jeg tænker, er det ikke her, vi bor? Så laver vi bare sådan et højt lidt. Ej, det giver ikke sådan fucking højt. Nå, men så laver vi et lavt lidt. Ja. Yeah! Mega langt under jorden. Jeg dræber lige i ørerne. Dø! Dø, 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 dø! Dø, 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 dø! meget Dø, dø, dø! Ah! Du skal også se ham først. Det er fedt nok, de dør på første slag. Det er faktisk en fed opdatering. Fordi i virkeligheden, hvis du så også slår høner med sådan en dem, så er jeg jo også død. Fanden, hvis du slår den på foden, så den skulle ikke dø. Ej, men altså. Du rammer sgu nok ikke foran. Så der ramte du en sving. Ja, fuck det. Jeg hugger lige igennem væggen på den, og så lige ned i barserne. Okay, vi skulle finde noget træ. Ja. Jeg sidder bare sådan lidt stener. Stener det. Jeg overvejede at putte et tree feller mod på. Ej, det er nederen. Ja, jeg skulle lige sige, men det er ligesom nederen at gøre en display i hvert fald. Så er det ikke nogen let's play survive. Nej vel? Så er det mere Minecraft med mods eller sådan noget. Og I skal bare skrive, hvis vi skal prøve en mod eller noget. Ja, eller en modpack, eller... Eller tekster. Bare ikke ticket, det kan vi sgu ikke finde ud af. Jo, Madsen kan lidt. Meget lidt. Altså, men hvis der er nogen, der gerne vil prøve at spille ticket med os, så kan vi altid. Ja, ja. Bare en sådan kan finde ud af det. Eller hun selvfølgelig. Men Ja, det bestemmer. højst sandsynligt den han. Der er jo mange kvinder, der spiller. Kvinder. Kvinder. Du ved godt, det er nedværende at sige. Det er nedværende over for kvinder at sige kvinder. Fuck det. Det er damer. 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 Ud af det. Prøv at se den fede dame derovre. Ja, jeg laver damer. Yeah. Ha! Gay. Og der er de store der, dem gider jeg ikke fælde.